Nu skal vi lave en stafet. En fair løbestafet. Det er sådan noget, hvor man skal løbe rigtig, rigtig hurtigt. Frem og tilbage. Så nu, lige om lidt, så bliver I delt i to hold. Og så skal man løbe et par ad gangen. Og når man løber hen ad banen og møder et nyt par, så skal man lave en øvelse. Når man er færdig med at lave øvelsen, så skal man vende rundt og løbe tilbage til sit hold. Så klapper man det næste par i hænderne, sådan her. Og så må de løbe afsted. Okay? Så gælder det om at blive hurtigst færdig. Det er nemlig en lille konkurrence. Så står man med sine makker her. I her, hånd i hånd. I skal løbe op til keglen. Jeg viser det lige her. Prøv at komme med. Så løber vi her. Kom, kom, løb, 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 løb. Og her, herhen, herhen, herhen. Og så kan det være, at vi møder de andre lige pludselig. Stop! Når vi så møder det andet par, så giver vi numse high five. Okay? Er I klar? Prøv at gå ned igen til gejlen.